Kunne det ikke være, eller? Jeg har faktisk ikke engang nogen Instagram-profil. Ja. Så allerede der er jeg lidt bagefter, vil jeg sige. Lukas, han må næsten være over. Han har været gamet i længere tid. Jamen, det er også lidt det, jeg tænker. Men det kan jo også godt have eksploderet fuldstændig for Dolberg. Ja, kvæg hans mål og præstationer. Jeg går simpelthen med Lukas Andersen. Ja, jeg står bag dig. Fedt. Vi ser Lukas Andersen. Skal jeg tage den? Ja. Andrew Jules her. Kort og godt. Sådan lidt femset, ikke? Det er sådan lidt... Det er lidt højrummet, er det, ikke? Sådan lidt... Hvad hedder den overhovedet, hunden? Shirley. Noget med Shirley, synes jeg, det hedder. Jeg kan fandme ikke huske det. Er det ikke Børsting eller noget? Den har jeg ikke set så, hvis han har den. Så det tror jeg ikke, han har. Kapper, han har jo lige fået en ny en, men der er ikke meget kongekroner over den. Nej, det var noget mere noget OL-symbol, ja, ikke? Jo. Så lad os gå med ham. Vi har været i bad med hele bundet, mand. Det er kraftedeme for dårligt, vi ikke kan huske sådan noget. Han har også den, der har flest, jo. Kom med Børsting. Ja. Fuck det. Det gør vi. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig, at han havde en krone. Det er så mig. Jamen, den kan jeg godt tage. Altså, fordi den kærlighed, der blev givet til Marcus Ingvardsen her for ja, hvad er det, en lille uge siden, den er ikke god ved mærke hen. Så. Altså, jeg har ikke selv set interviewet, men altså, de folk snakker om det. Og det er ikke kun her. Men det er ham. Vi går med den, eller? Okay, vi siger Marcus Ingvardsen. Fischer hørte meget jazz, når han var med U21, men han tæller jo så ikke rigtigt, når han ikke er i truppen nu. Nej. Jeg vil sige så meget, det er ikke Børsting. Nej, det er ikke Børsting. Det kunne også være sådan en, hvor man tænker, what? Altså, sådan som høj, for eksempel. Kunne det ikke være, eller hvad? Det er sådan en stor dreng, der hører jazz. Ja. Altså, det kunne være fedt. Dolberg, kender vi ham egentlig godt nok? Ved vi egentlig, hvad han kan lide af musik? Overhovedet ikke. Nej. Han slår mig lidt som jazz-typen. Jamen, det kan jeg godt lide, det svar. Fedt, vi siger Kasper Dolberg, så. Ja, der skal du stå meget mere ved, ja, Dolberg. Først,